Hej, jeg hedder Julie. Jeg er 13 år gammel, og jeg vil gerne fortælle dig om et nyt bølgeenergiprojekt, der hedder Ocean Wave Power. Og hvad så bølgeenergi? Det er vedvarende energi, som du kender det fra sol- og vindenergi. Altså naturlige former for energi, der ikke sviner miljøet til. Jeg synes, det er en rigtig god idé med vedvarende energi. Nok mest fordi jeg er bange for, hvordan verden vil se ud, når jeg bliver voksen. Måske ender vi med at ødelægge planeten, fordi vi hele tiden skal bruge mere energi, der hentes i fossile brændstoffer. Hvis vi skal undgå det, er vi nødt til at finde på nye energiformer. Så altså, hvis vi skal bruge mere strøm og energi, og vi ikke kan tåle, at CO2-udviklingen stiger, så skulle vi måske til at tænke lidt anderledes. Jeg tror, vi kan gøre en masse små ting for at komme tættere på målet. Vi kan spise mindre kød, vi kan køre i elbiler, vi kan bruge mindre strøm, men vi kan også investere i bølgeenergi. Ocean Wave Power-projektet er allerede nu i gang i Hanstholm, hvor der er masser af vind og bølger, og der er der faktisk også godkendt til alle de her bølgebøjer. Til at starte med bliver der sat 1 pulje bøjer i vandet, men planen er, at der skal mange flere ud. Området, som bøjerne ligger i, er 300 x 300 meter, så der er masser af plads omkring bøjerne, og man ser dem nærmest ikke, fordi de er så små. Det smarte ved lige de her bøjer er, at de kan lave strøm, selv når bølgerne ikke er særlig høje. Så er de effektive, men også ekstra miljøvenlige, fordi dele af dem er lavet af genbrugsmaterialer fra vindmøller. Og så er de gode for fiskelivet og havmiljøet. For at projektet kan komme videre, og vi kan nå nærmere en grønnere fremtid, har Ocean Wave Power brug for, at der er nogen, der vil investere i den nye tilgang til bølgeenergi. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi passer godt på miljøet. Vi kan jo ikke bare få en ny planet. Ocean Wave Power er en mulighed for at tage din del af ansvaret. For din, men også min fremtid.